blev kaldt Blæs, fordi min bror han blev kaldt Blæsbjerg. Så Blæs, det er bare tørt. Det er meget godt, fordi selvfølgelig, altså, vi er helt vildt med pigerne, og den stemning, som vi har hørt, at der skulle være hernede, og vi har også set videoer med det, og så det er derfor, det er frisk, helt vildt meget. Jeg går lige en glad weekend, fordi nogle danser på baren, og man giver den så meget gas, den og sådan noget. Der er ikke sådan rigtig nogen regler på den måde. Det vigtigste er godt til sådan en business, det er selvfølgelig kondomerne, og vores parfume selvfølgelig, som tiltrækker pigerne, så men det er jo ikke nødvendigt, når de kommer automatisk, jo. Så ja, jeg glæder mig mest til at give dem gas fest, og jeg elsker fest, og gå i byen, og kigge på damer selvfølgelig. De står altid først. Vi vil selvfølgelig give dem lidt mere max gas hernede, som vi vil gøre derhjemme, fordi folk de er på hernede. Altså derhjemme, der er folk ikke på lige så meget, som de er hernede. Fordi folk de ligesom har ferie hernede, så giver dem lidt mere gas. Og så giver vi bare max gas. Og satan, det er godt. Det kan jo sgu mærke varmen her. Det er sgu godt, det der. Det er meget godt, når vi går lige og leger lidt af. Så vi står op på baren. Vi ser sådan en bjælke. Har vi loftet, så får jeg bare lyst til at svinge mig ind sammen med en okay. Jamen, vi er nu abekatter, så vi går over på kuden af, så jeg var gorilla. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max. Og så giver vi bare max. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max gas hele dagen. Og så giver vi bare max. Og så giver vi bare max. Og så giver vi bare max gas hele dagen.
på kanten. Ej, jeg er ikke på fisse. Lad os se det selv. Og så giver vi den bare max gas hele natten.